og velkommen tilbage til min kanal. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra. Og i dag der skal vi lave min allersidste Look Fantastic Box for 2021. Og grunden til, at jeg siger det, det er fordi, at jeg er tilbage i, har det været december 20 måske, november, december 20, besluttede mig for at tage et helt års abonnement ved Look Fantastic, for ligesom at se, er det noget for mig. Så i dag der skal vi snakke lidt om det. Det gør jeg sidst i videoen. Men først så skal vi simpelthen åbne Look Fantastic for december. Og så får vi at se, om den sidste boks i år egentlig er bedre end alle de andre. Jeg må indrømme, det har været lidt en svingende rutsjebane. Ej, helt ærligt mine øjne. Nå, jeg ser da træt ud, så ja. Don't mind. Jeg er bare træt. Men det var, hvad jeg siger. Det har været sådan lidt en svingende rutsjebane i forhold til, hvordan jeg har haft det. Men nogle måneder har været super gode, andre har ikke været så gode igen. Så jeg er spændt på den her sidste boks i år, om den bare summer det hele af med en rigtig god boks. Men jeg skynder mig lidt hurtigt hoppe ind i den, og så er jeg straks tilbage. Okay. Godt. Jeg skal lige se, om jeg kunne pølsefinger hernede. Ikke fordi jeg har pølsefinger, men det føles virkelig sådan nogle gange. Sådan der. Det her, det er boksen i den her måned. Den er rød. Passer perfekt til julemåneden. Rød med guldskrift på. Det er altså sådan en klassisk farve her i december. Og så løfter vi låget her. Hvad står der herinde i? Sparkle this festive season and have a very merry Christmas. With love from Team Beauty Box. Spændende. Godt. Vi har en folder her. Jeg undrer mig lidt over, den er der. Og grunden til, at jeg gør det, og ser lidt mærkeligt i hovedet, det er fordi, jeg fik en besked på min mail om, at jeg ikke vil få den her, men jeg vil få det som en elektronisk folder, ligesom jeg fik i en anden måned. Jeg har forresten ikke fået filmet min anmeldelse af de to andre bokser. Beklager, de skal nok komme op, men ja, det har været lidt hektisk herhjemme. Heldigvis ikke noget sygdom eller noget, men der har bare været rigtig meget at se til. Så jeg har ikke lige haft tid til at få de videoer redigeret, så de skal nok komme. Men tilbage til den her. Jeg er glad for, at den her er her, fordi jeg, undskyld ordsprog, hader at gå ind på de der åndssvære hjemmesider og skal til at finde de forskellige ting. Jeg synes, det er så træls. Så jeg er glad for, at den her er der. Godt. Den er her. Jeg må indrømme, den er meget, meget lidt, som i... Jeg føler ikke, at der er noget i den lidt. Men vi får se. Jeg åbner, og så hopper vi ind, og så ser vi, om der er nogle gode ting. Først jeg har, det er den her. Hvad du? Glove Satin Sleeping Mask. Okay. Øj, den føles faktisk ekstremt blød. Jeg skal lige prøve den. Jeg har altid sagt, at jeg er ikke til de her sovemasker, for jeg synes, de strammer ekstremt meget. Men den her, den virker ekstremt løs. Så det kan faktisk godt være, at den her er behag. Og ja. Hvad sker der på det? Hold nu op. Øj, den er behagelig. Den her er den første maske i... Jeg ved ikke, hvor lang tid. Jeg kunne finde på at bruge om natten. Hvis det er, at jeg føler, at jeg har behov for det, hvis jeg sover midt på dagen. Den er vildt lækker. Den strammer slet ikke. Ej, den er jeg vildt begejstret for. Godt. Det var en god ting, så jeg tænkte, igen. Men den virker faktisk ret lækker. Godt. Næste, det er den her. Hvad er du? LMS Pro Collagen Generalizing Marine Cleanser. Okay, så det her det er en rens til ansigtet. Jeg kan se, det er en anti-age, så det er en til ældende hud. Det er fint nok. Altså, det er jo ikke alle, der har behov for det. Der er nok mange andre, der måske er yngre mig, der har mere behov for fugt eller bare rensen generelt. Så jeg synes, det er lidt et sats at putte anti-aging i, fordi jo, man kan aldrig starte for tidligt, men altså, når du er 20 år, så er det nok ikke lige der, du har behov for det. Men jeg er glad for, at jeg har fået den, fordi at, ja, jeg mener, om jeg er der kommet op i årene. Eller jeg er jo ikke 50-60, men jeg bevæger mig derop af imod de 35, så jeg skal ligesom til at tænke på at bruge de her ting. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er du? Og den har jeg faktisk prøvet før. Starskin VIP The Gold Eye Mask. Den har jeg prøvet før, den her. Jeg kan helt vildt godt lide den, så det gør mig også, når vi har fået den. Ikke en, jeg vil købe, men den er fin nok. Godt, det næste vi har, det er den her. Hvad er du? Hvad er det? Hvad er det? Hair Removal and Derma Planning Tool Eye Shaving. Okay, nå, det er sikkert ligesom de der knive, der du kan købe i Masters og sådan noget, som er helt vildt billige for 3 styk, som du så kan fjerne din...
din hår med rundt i ansigtet, men også din øjenbryn og sådan noget. Jeg bruger ikke noget til øjenbrynene, må jeg indrømme. Men jeg bruger det der rundt i ansigtet, og nogle gange lige herover, fordi jeg er ikke velsignet med ingen hår i ansigtet. Det er der ikke nogen, der er, men jeg har bare lige lidt ekstra. Så ja, jeg tænkte nok. Det var ligesom sådan en lille kniv. Det lyder da voldsomt, men det er ligesom sådan en lille kniv, man kan bruge. Og hvad er det her for noget? Nå, okay, det er bare sådan, man kan putte ned i. Ah, smart. Ej, det er da sådan en luksuriøs ting. Jeg har jo en, så, eller jeg har flere faktisk. Jeg ved ikke, om den kommer til at bruge den her, men jeg vil da prøve den af. Godt. Jeg tror, det her er den sidste ting. Den her. Spotlight. Nå, det her er Ico. Er det ikke? Er det ikke Ico, den her? Jeg kan ikke lige se det. Det er bare det der Ico. Jeg ved det ikke lige. Highlighter, pencil, crayon i farven pearl. Okay. Ja, det her det er en farve, jeg kan være med på. Han ser sådan her. Jeg ved ikke, om jeg kan finde den. Nu skal vi se ned i kameraet her. Ned på min monitor, om I kan se den. Meget, meget let farve. Ikke sådan en, der er alt for voldsom, men super fin. Den her, den kommer jeg helt klart til at prøve af. Skal jeg se, om der er mere hernede i? Det er der. Noget i bobleplast, og så var det bare det mussetrapper. Godt. Hvad er du? Lot i London. Det må være en blot i farven haze. Spændende. Det er sådan her ud. Jeg ved ikke, om man kan fornemme den, men den er sådan lidt ombureagtig. Det er ligesom dem fra Chouet er, og også Marc Jacobs, mener jeg det er. Og så er der også en mærke med, at måske NYX har lavet en, hvor det er sådan lidt ombureagtig i farven, hvor der både er en lys og en mørk farve. Så du ved godt, det fader fra det lyser og sådan noget mørke. Jeg tror godt, mit kamera kan fange det. Det her, det er farven, når de alle sammen er smeltet sammen. Vi kan se den helt lyse. Ja, okay. Der er man altså godt se forskel. Den er den lyse der, og så har vi den helt mørke her. Den der, den ligger utroligt tæt på den der nede, men det er i hvert fald farven, du kan få, og så kan du vælge at fokusere din børste i et bestemt område. Jeg vil sige, jeg tror nok, det bliver lidt svært at fokusere min børste på et bestemt område hernede, fordi min blåsbørste, den er så stor her. Så I kan godt se, hvis jeg skal ind og fokusere, så vil det være lidt svært at fokusere på det ene område, hvis jeg gerne vil have den lyse. Så jeg tror bare, jeg kommer til at gøre den her. Men øjenskyld kan også helt klart bruges til, så kan man jo gøre den der. Godt. Det var den lille fine fætter. Godt. Det var den boks. Jamen, jeg må indrømme, den er bedre, end jeg umiddelbart havde forventet, men jeg havde måske håbet lidt på en øjenskyggepalette her til sidst. Jeg synes ikke, at jeg har fået sådan helt vildt meget make-up-mæssige ting. Jeg var meget sådan hudpleje. Men egentlig fint nok. Godt. Vi hopper ind i folderen. Okay. Der er en børste her i. Hvorfor er det det? Der er sådan en børste her. Vi får lige at se, om det er fordi, at man kan få enten eller. For det kan sagtens være. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde ud af det til at starte med. Nummer 5. Hvad har jeg så fået sted for? Ej. Okay. Jeg har fået, i stedet for at få den der highlighterbørste, som jeg faktisk rigtig gerne vil have haft, så har jeg fået den her. Okay, havde de holdt sig til det her, ikke også? Nu viser jeg den lige igen. Havde de holdt sig til boksen, som den var her, så havde den været mega fed. Men fordi de vælger at sige, at vi skal have den, og hvor den skal lige ramme ret, det er den her børste herovre, så får vi den her til øjenbrynene. Ej, det er jeg godt nok skuffet over. Det er jeg godt nok skuffet over, må jeg indrømme. Men vi kan ikke rigtig gøre noget ved det, det er sådan det er. Godt. Skal vi prøve at se, om der er nogle ting, jeg lige skal læse op på? Det tror jeg faktisk ikke, der er sådan umiddelbart ny. Nej. Det giver ligesom lidt sig selv, men vi fik en øjenmaske i sådan noget satin. Så fik vi sådan en spotlight, sådan en highlighter pensel. Den kan både bruges som en base under sin øjenmakeup. Den kan bruges i en indre krog. Den kan faktisk også bruges som under øjenbrynene, sådan en highlighter. Det gør jeg normalt aldrig, fordi jeg synes, det bliver for voldsomt. Men den kan bruges til mange ting. Jeg ved ikke, om man kan bruge den på ansigtet, men det er da prøvet at teste af og se, om jeg kan blende den ud på hånden og så dukke den på. Det prøver vi se. Vi fik en blush, som både kan bruges som en blush og som øjenskygge. Jeg tror også, man kan bruge den på læberne, hvis man er lidt kreativ. Så fik vi en øjenmaske fra Star Skin, som jeg helt klart synes er fin. Og sidst men ikke mindst, så fik vi... Nej, det var ikke sidst men ikke mindst. Så fik vi den her.
LMS på Collagen Energizing Marine Cleanser. Og så fik det sidst, men ikke mindst den her. Grunden til, at jeg den her til sidst, det er, fordi jeg faktisk synes, det er et skåret produkt. Beklager, men det synes jeg, jeg har sådan nogle ting i forvejen. Plus, at når jeg ved, at jeg kunne have fået en børste i stedet for, som jeg får langt mere brug af end den der, så synes jeg virkelig, at det er et dårligt kompromis. Havde de givet mig en øjenskyggebørste i stedet for, så havde jeg nok, okay, fint nok, eller noget andet, der var sådan relateret til en børste, men at de giver mig sådan noget der, Kom, så prøv at snakke om, om jeg synes, den her boks, den var, som jeg forventede, den ville være. Jo, jeg synes, den var bedre, end jeg forventede, men den ville have været exceptionelt god, hvis de havde valgt at putte børsten i, i stedet for den der, og Razer og den der ting. Det, jeg synes virkelig, at det er et dårligt erstatningsprodukt. Det synes jeg. Godt, skal vi lige prøve at kigge, om der er mere i den? Der er jo alt det her, der står i. Der står cleanse. Må det den der cleanser der, men ja. Jeg går ikke sådan op i det på den måde. Så vi se. After party skin? Nej. Okay. Så er der jo det næste produkt i næste boks. Så står Deep Sleep Pillow Spray, Fall Asleep Fast and Natural and Wake Up Refreshed. Det er den her fine spray her, man kan få, som jeg har hørt rigtig mange bruge. Det er ikke noget, der siger mig noget, så jeg er egentlig glad for, at jeg ikke fortsætter med den her boks efter den her måned her. Jeg må indrømme, at jeg synes ikke, når jeg kigger på det hele sådan overordnet, så synes jeg ikke, at Look Fantastic er pengene værd i den forstand i forhold til, hvad jeg har fået produkter igennem tiden. Når jeg kigger på over det sidste år, så må jeg indrømme, at jeg har forventet lidt mere makeup. Jeg har forventet lidt mere øjenskygger. Det har ikke behøvet at være sådan en 16 eyeshadow palette, eller sådan, hvad hedder det, 16 øjenskygger palette. Men jeg havde nok forventet lidt mere makeup, måske nogle duo eller noget quads eller alt andet. Altså lidt mere sådan makeup relateret. Men jeg synes, når man så ser på det sådan rent prismæssigt, og så ligger der om tingene, så synes jeg, det var okay. Altså, jeg fandt mange nye produkter, som jeg ikke har prøvet før, og jeg har selvfølgelig også det på nogle produkter, jeg har prøvet før. Simpelthen, jeg kommer ikke til at fortsætte med Look Fantastic. Jeg kommer til at hoppe over på den, der hedder Beauty Trendbox fra Matas af, fordi at jeg helt klart føler, at det er pengene værd. Det er hver tredje måned, jeg kommer til at købe den hver anden tredje måned. Jeg tror, det svinger lidt, når det udgiver den. Men der er helt klart meget mere for pengene. Det er min datter. Hun ligger lige og vender sig, tror jeg. Sådan. Okay. Vi prøver lige igen. Jeg synes, den boks for 299. Hun har det med at snakke i søvn nogle gange, og så laver hun sådan en lyde, og så tænker man, nu er det vågen, så render man ud, og så laver hun bare... Ja. Hun er vist i hvert fald søvn, det er godt. Det jeg var ved at sige, det var, at for 299 kroner for en Matas-boks, er det helt klart pengene værd. Jeg ved godt, man kan både se boksen også, så jeg kan gå ind og se, hvad der er i den, men jeg synes bare, det er pengene værd. Det er det bare. Så jeg kommer helt klart til at hoppe over på den. Og så prøver jeg at se, om jeg ikke kan finde nogle andre sådan mystery boxes eller alt andet ind imellem på andre mærker. Så hvis du er stødt på nogen, hvor du tænker, det kunne jeg godt tænke mig at vide, om det pengene var, smid det meget gerne ned under, fordi så vil jeg helt klart kigge på det. Jeg synes, at det med, at jeg selv kan vælge, det giver måske mere mening for mig i forhold til at få, ikke fordi jeg får prænket en boks på mig hver måned, men det her med, at jeg ikke får leveret en boks hver måned, siger, når du betaler for det et år, du skal have den her boks hver måned. Der føler jeg, at det vil give bedre for mig selv, hvis jeg selv kan få lov til at vælge, hvad jeg vil købe i forhold til bokse eller nyt makeup eller hudpleje. Jeg vil også gerne være bedre til at teste ting nu. Jeg gider ikke rigtig det her, om jeg åbner en boks og sådan noget. Jo, jeg vil gerne åbne en boks, ikke det, men jeg vil bare gerne have noget, der er mere interessant end det her. Så hvis du har nogle idéer til nogle bokser eller alt andet, du godt kunne tænke dig at se, smid det meget gerne ned under, så vil jeg rigtig, rigtig gerne kigge på det, og også måske købe nogle i fremtiden. Men det var sådan set alt for den her video. Jeg prøver så, at jeg kan få alle mine anmeldelser og alt andet op efter den her video en gang i det nye år. Men det var alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at du nød det. Hvis du gjorde, så meget gerne smide en thumbs up. Det er jo meget en positiv retning. Bliv med gæske her, og så ses vi næste video. Hej.